Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og en ny udgave af programmet Fjerne. Jeg sidder nu her i Musikhuset sammen med Jan Gindberg. Og Jan Gindberg, du er jo både komiker, radio-tv-vært og skuespiller. Hvordan blev du det, du er? Ja, det er jo en lang historie. Men for at gøre historien rigtig kort, så er jeg oprindeligt uddannet landmand faktisk. Jeg er grønt bevis og arbejdede med at passe køer og grise og køre traktor og alt sådan noget der i mange, mange år. Og så pludselig så kom jeg til at optræde på en klub inde i København, der hed Dins, og prøvede at lave stand-up, og prøvede at komme faktisk med i Studenterrevyen, som er sådan en revy inde i København. I har den også her i Aarhus, som hedder Studenterrevyen. Jeg ved, om den ikke hedder Studenterrevyen også her i Aarhus. Og så der var jeg et par år, hvor jeg var enormt aktiv i det. Og så på et tidspunkt, så skulle jeg så ligesom finde ud af, hvad skal jeg bruge resten af mit liv på? Skal det være sådan landbrug, jordbrug, eller skal det være noget med komik og underholdning? Og så var det sådan, det var sådan en lang periode, det var mange år. Jeg brugte 4-5 år på ligesom at komme ind i, at det var det, jeg ville. Og det var det, jeg rent faktisk ville satse på. Så det var sådan et langt skihop, om man så må sige. Men du kan godt leve af det, du laver? Det kan jeg, ja. Altså det er ikke, men hvis man først ligesom får hul igennem, vil jeg sige, så er det faktisk et fint job her. Jeg ved at du, jeg ved ikke, men jeg kunne forestille mig, at du måske har prøvet at optræde for handicappet. Har du det, eller har du ikke prøvet at optræde for handicappet? Ikke så meget, vil jeg sige. Altså det er ikke noget. Nu kan man sige, jeg har en datter med Down syndrom. Og hende optræder jeg jo selvfølgelig for, når jeg er derhjemme jo. Ej, ikke rigtigt. Men jeg har ikke prøvet sådan at være til et arrangement, hvor jeg ligesom skulle optræde for udviklingshemmet eller handicappet på den måde. Så det tætteste, jeg har været på, det var da vi lavede et program om dem, der var med til handicap-OL. Fysisk handicappet, altså folk, der havde mistet ben eller arme, eller var blevet lamme i noget, er del af kroppen. Så det er ikke noget, jeg har gjort så meget i, nej. Hvad tror du så vil være den største forskel på at skulle optræde for dem og de såkaldte normale? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er fandme et godt spørgsmål, Thomas. Det er det. Fordi at man kan sige, der er jo en masse barriere. Der er jo en masse referenceting, hvor at jeg måske ville. Jeg er ikke så bange for, at jeg ville komme til at sige nogle ting, der var forkerte. Altså, det er jeg ikke så bange for. Det er mere noget med, hvad er referencerne? Hvad er det for nogle referencer, folk har? Hvad snakker? Hvad har I på af dagligdags problemer? Og så videre. Fordi at I er jo lige så forskellige som alle os andre. Så det kunne være en udfordring. Altså, men jeg tror da nok, jeg ville da nok tale en del om at prøve at finde kærester. Altså det der med at finde kærester og sådan noget, går jeg ud fra, at det er præcis de samme problemer, I har, ikke? Altså, ligesom da jeg var ung, ikke? Altså, og helt generelt vil jeg sige, at nogle gange, så er det jo sådan, at jeg optræder jo bare med det materiale, jeg har. Og så må folk skulle ligesom følge med, og nogle gange så rammer det jo nogen, som godt kan lide den type underholdning, jeg laver, og nogle gange så rammer det nogle andre. Så jeg ville jo ikke lave noget, der var specifikt, tror jeg, omkring det at være udviklingshemmet eller være handicappet. Altså det tror jeg sgu ikke. Jeg ville lave det, jeg lavede, og så tror jeg, at I ville være lige så godt med som alle mulige andre. Du har været med i mange forskellige ting. Jeg kan huske det helt tilbage fra, at du var med i et tæskehold. Det er været nogle år siden. Det er 20 år siden. Det kan jeg huske det tilbage til, dengang du holdt den der tale til nationen. Ja, ja. Fandt du selv på det? Ja, vi var, det fandt Kasper og jeg på. Det var, jeg tror faktisk, det var mest Kaspers idé. Det kan du godt huske. Og var du, men hvor gammel var du der? Da var det i 10-11 år. 10-11 år? Ja. Kan du huske, det var sjovt? Ja. Okay.
Men det var sjovt, det var skidesjovt. Og det fandt vi på, fordi at vi synes at det kunne være en sjov ting at lave noget sådan noget uaktuelt noget. Og hvor jeg så var vred og rasende og råbte i mikrofon. Og så prøvede vi det af, hvor jeg bare stod og råbte ud af radiohusets vindue. Og så lige over på den anden side af gaden, der var der en boligkarré, hvor der var stillads op, fordi de var der at lave vinduer. Så der gik to håndværkere rundt, og var de første til ligesom at høre det de første to uger. Der kom der ikke nogen mennesker ned på gaden. Så der var det bare de der håndværkere over på den anden side, der skulle reagere på det. Så begyndte folk jo så at komme flere og flere, så lå der en handelsskole ikke så langt derfra. Så der kom flere og flere mennesker til, og til sidst så var det jo det her, hvor der stod 1000 mennesker nede på gaden. Men det kunne vi ikke have forudset. Det var sjovt. Det var skide sjovt at lave. Det var rigtig sjovt at lave. Du har også forsøgt dig lidt som skuespiller. Du er blandt andet med i Anja og Victor i Medgang og Modgang. Jeg kan se, du har taget den gode gamle. Jeg havde jo forsvoret, at jeg nogensinde ville være med i en Anja og Victor-film. Men jeg kender instruktøren. Instruktøren Søren Frelsen, ham har jeg lavet studenterrevy med en gang for mange år siden. Og ham kendte jeg, og så spurgte han, kunne du ikke tænke dig at komme ind og spille sådan en lidt fjollet studievært, tv-vært? Så sagde jeg, jo, det skal jeg nok. Og det gjorde så, og det var faktisk ret sjovt. Det var en ret sjov oplevelse. Så man skuespiller måske også så stort sagt, ikke? Altså, jeg spillede dybest set bare mig selv, ikke? Okay. En fedtører af en tv-vært, ikke? Altså, det er jo tæt på at være mig selv, ikke? Du havde jo også en rigtig lang årrække, der havde du et program på DR, hvor du tog til Udkast Danmark. Hvordan var det? Det var sjovt. Det var min egen idé. Som jeg lavede en prøve på, en pilot, en dummy, og så fik jeg solgt den til Danmarks Radio, og så har den så udviklet sig til, at vi også har besøgt forsteder, og vi har også besøgt det offentlige, og så videre. Men det var sjovt at komme ud, og der er sgu mange sjove typer derude, som laver alt muligt. Mærkeligt. Jeg har for eksempel aldrig vidst, at der var noget nede i Tønder, som hed en klugstakspringer, det er faktisk nede i Højer, som er sådan en mand, der tilser alle åerne, kanalerne nede i hvad hedder det, i moseområdet dernede ved Højer. Marskområdet hedder det. Og så har de sådan en stang, de bruger til at stikke ned i jorden, og så ligesom vippe hen over åen, og komme til den anden side. Og det var sådan en ting, altså, det vidste jeg. Der var rigtig, rigtig mange ting, jeg aldrig vidste, eller aldrig havde vidst, før jeg kom ud og besøgte de her mennesker her. Kunne du tænke dig at prøve at være med i en film igen? I en film igen? Jamen, så skal det sgu være en anden end denne her. Hvis der er en kyssescene. Hvis der er en scene, hvor jeg får lov til at kysse en dame, så vil jeg gerne. Men det, har du ikke nok ikke kysse din kone? Jo, men det er bare sjovt, ikke? Enten det, eller noget action. Altså noget, hvor jeg ligesom fik kom i et slagsmål, eller et eller andet, hvor det ikke kun var ord. Fordi det er, jeg siger dig, Thomas, altså hvis ikke man har prøvet, alle tror jo, at det er super, super fedt at lave en film, og det er spændende og alt sådan noget, men det er ventetid. Ja. Altså, man forstår ikke, hvor lang ventetid der er. Man sidder, og man venter, og man venter, og man venter, og så ind, lige stå på to kryds på gulvet, og så ud igen, og så sætter man lys. Og altså, nogle gange så sad vi og ventede 5-6 timer på at komme til at optage i 5 minutter. Og det rækker min tålmodighed til, simpelthen ikke til. Nu er dit nye show, det hedder Gindberg redder verden. Hvorfor har den fået den titel? Fordi jeg kan godt lide at have fjollede titler. Jeg lavede et show, der hed Op på fars jihad. Jeg lavede et show, der hed Gearet to tænder. Jeg har lavet et show, der hed Det ligger i generne. Jeg har lavet et show, der hedder Big Time Paranoia. Jeg kan godt lide, at titlen den sådan stikker lidt af i forhold til, hvad indholdet det er. Men nu synes jeg, at verden den sådan fyldte ret meget, ja. Da jeg sad og skrev showet her for et års tid siden. Der er kommet flygtninge, der er kommet en masse mennesker til landet. Vi er bange for, vi har fået mere og mere angst for, hvad der sker ude i den store verden, og miljøet og klimaet og alt sådan noget der. Så der var mange ting, som jeg synes, at det kunne være spændende at snakke om ud fra, hvordan påvirker verden en i Danmark i øjeblikket. Så det er sådan, og så kommer det jo sådan lidt hen ad vejen, at man finder ud af, hvad skal titlen være? Altså, jeg kan ikke huske, hvad for nogle andre forslag der var, men der var sikkert sådan noget op på halløj. Altså, der har været andre titler op og vende, som jeg desværre ikke kan huske lige nu. Men det endte med det, og så fordi jeg har sådan en stor jordklode, jeg puster op i scenografien.
Har I så også musik med i stykket, eller er det bare sådan rent et stand-up show? Det er rent stand-up. Det er rent stand-up. Oh. Men jeg laver faktisk i starten af anden halvleg, laver jeg en lokal del, som i det her tilfælde så handler om Aarhus. Så er vi ude, så har jeg et par mand med, og så er vi ude at tage billeder af, du ved, mærkelige ting i Aarhus. I har fået et sted, hvor man kan komme ind og bolle dukker. Ja. Så skriver vi et par jokes om det, ja. Og letbanen er kommet op og kører i Aarhus. Ja, ja. Stor ting. Og så bruger vi sådan eftermiddagen, inden at jeg skal optræde, på og samle en masse billeder, og dem viser jeg så på en skærm, eller på nogle skærme inde i showet. Men ellers er det mest mig, der snakker. Ja. Og det kan du godt få, det kan folk godt holde ud og høre på i så mange timer. Det håber jeg, folk kommer i hvert fald og ser det. Men det er jo det, stand-up kan. Stand-up er jo en genre, hvor det bare er komikeren, der snakker. Og så er der noget af det, der er, man tager med hjem, og noget af det griner man bare af, og noget af det tænker man over bagefter. For nu for eksempel, nogle af dine kollegaer, de har jo blandet det lidt sammen, sådan de også måske synger en sang, eller har ja, noget, altså noget. Men Thomas, jeg kan lige skal sige dig, altså jeg ville skræmme mine kunder væk i butikken, hvis jeg begyndte at synge. Jeg synger altså sindssygt ringe. Så det er, der er ingen, der er tjent med, hvis jeg skulle begynde at synge, også bare for at variere det overhovedet. Men nu lever du som sagt af at lave stand-up og være komiker, og så lave nogle programmer en gang imellem til fjernsyn og til radioen. Mm-hmm. Men hvad laver du så i din fritid, hvis du har sådan en? For det har du vel ikke? Altså nu har jeg jo en kone og tre børn, så jeg har jo så rigeligt at se til. Når jeg kommer hjem, så er min familie jo skidelig glad med, at jeg har været på turné. så når far han kommer træt hjem efter en hel uge på landevejen, så er det jo ikke sådan, at alle de står og ligesom siger, ej, nu skal far ind og ligge på sofaen. Så er det jo bare underhold. Så skal der leges med min mindste datter, og der skal køres til fodbold med den store dreng, og der er ting, der skal laves. Så min fritid er min familie, om man så må sige. Så kører jeg lidt motorcykel en gang imellem. Men ellers så er min fritid faktisk også mit job, kan man sige. Altså at sidde og ikke forberede mig, men sidde og læse ting og sætte mig ind i ting, som jeg synes, det kan der komme noget sjovt ud af nogle jokes, og jeg kan skrive nogle jokes på det. Altså på en eller anden måde, så er jeg lidt altid på arbejde. Og på en anden måde er jeg også blevet bedre til ligesom at koble helt af, når jeg er hjemme. Lave mad. Jeg kan godt lide at lave mad. Der var en ting der. Og så her til sidst, hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad vil du så ønske dig? Det er med et svært spørgsmål, det er. Mit største ønske, og jeg må ikke sige fred på jorden. Jo. Må jeg gerne sige fred på jorden? Det er jo det nemme, ikke? Det er jo at sige fred på jorden, og at alle kan omgås hinanden. Fordi vi bliver snart 10 milliarder mennesker på den her klode. Ikke? Og hvis ikke vi kan finde ud af at ikke ryge totterne på hinanden, ikke? Så går det jo lige lugt i helvede det hele. Ikke? Så det ville være en mulighed. Hvad ellers? Hvad ville være en mulighed? Altså, plastikken ud af havene. Hvis jeg kunne opfinde et apparat, som kunne suge al plastikken ud af havene, det ville jeg ønske mig. Og med det vil jeg bare sige tusind tak, fordi du havde tid. Det var en fornøjelse. Det var en fornøjelse, Thomas. Og husk, der kommer altid en Anja og Victor film mere, men ikke nødvendigvis mere end Gildberg. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.